Was geht denn? Velkommen hjem, Egon. Det er længe siden. Det er godt, at være. Nå. Ja. Har du haft det godt i fængsel? Ja, ej. Hvad? Kun brød og vand. Brød og vand? Ja. Nå, jeg har en brændt af en. Skide godt, Egon. Ja.
Hvad skal vi bruge? Nå, Pinde. Til Kuba skal vi bruge en lille elefant, en stor elefant, en pistol og en revolver. Hvem skal så have revolveren? 10 stille, må jeg gennemgå! Nå, er der flere til? Åh nej, nu må jeg gerne have brudt mig. Nå, hvem skal så have revolveren? Det skal jeg! Egon, hvad går det her egentlig ud på? Du har kun sagt, hvad vi skal bruge. Du har ikke sagt, hvor vi skal hente og sådan noget. Vi skal overhente den million. Ja. Jeg ligger den penge skal ikke der. Vi skal have en kode, og den ved vi. 500. Nå, jeg troede, din hukommelse var lidt af værd. Okay. Vi må jo ikke blive genkendt. Nej. Derfor tager jeg hatten af. Cigaren i. Derfor må vi ikke blive genkendt. Der kan vi slet ikke kende. Nej. Men desuden, hvad siger du til, at du selv går ind og skræmmer ham vagten, som du sagde, vi skulle? Den, så venter jeg ude. Dem bruger vi elefanterne til. Nå. Det er sgu ikke klart, det gør hele arbejdet. Kom, lad os ud. Hvad er det? Det er en million. Det er jo 25 euro. Jeg synes, du sagde noget om, at der var en million. Det er et stort klamukker, hullerhoved, elendig lusamatør. Selvfølgelig er det 25 euro. Hvad har du regnet med? Nå, okay. Godt. Jamen Egon, du skulle have brugt handsker, stetoskop, talkum. Det er lige meget. Vi tager den bare med. Nå, pengeskab? Ja, selvfølgelig. Okay, god idé. Der er alligevel ingen deroppe der, den er væk. Hvad skal det være? Det var meget nemt. Det var rigtig nemt. Vi behøver ikke engang et pistol. Hvad er der? Hvad er der? Hvad er der? Hvad er der? Okay. Skyd dog! Hvad venter du på? Der er ondt nu! Jeg sagde til dig, at du skal skabe noget kul! Brug min pistol! Brug min pistol! Så skyd dog! Hvad står du og venter på? Ja!
Yes! Du ramte dem! Du ramte dem begge! Du ramte dem! Kom så! Fri bane! Kom så! Hold da op, det var altså rigtig! Det var meget tæt på, hva? Okay, Egon, meget har du budt mig gennem alle disse år. Hvis vi ikke snart ser noget til de millioner, så må jeg melde dig. Og hold dog op, Yvonne, jeg er jo hele skabet fuld. Så må jeg se. Egon, åbne den. Hvad er det? Det er 25 år. Hvad skal vi med dem? Det er min plan. 25 år? Altså helt ærligt, Egon, hvad havde du tænkt dig? Jeg står faktisk og skal mangle nogle penge til et hus i Spanien. Og jeg kan jo ligesom ikke rende rundt med en pose 25 år i hånden. Men nu hvor du ikke kan skaffe nogle millioner, så må jeg hellere tage mig af dig. Kom til hvad? Fordi jeg så sådan her. Så lige der, hvor du sagde, så gjorde jeg det. Ej, film mig væk, hvad? Ej! Okay, men jeg må ikke snakke. Jeg får min fod, hvad? Ej, slet lige den der, okay? Nu, filmer jeg. Ej. Det er nok. Så kommer han lige der. Åh, shit.